Jeg håber, alle har fundet ud af at hente de her slides på Absalon, og der er ikke nogen problemer i den samfund, hvis jeg kan se ud i dem og sætte dem frem og tilbage. Ellers for dem er jeg der ikke gået ind. I dag er den sidste forelæsning. Sidste gang havde vi indledningen til hele faget, og en introduktion til indledningen til varen. Og i dag er så anden del af indledningen til varen. Og derefter så vil I de næste tre uger gå ud i de enkelte seminarer og arbejde videre med dem, indtil vi mødes jer igen i indledningen til tjenestyrelse. Og sådan er teknikken. Det vi kigger på i dag, det er opsamling fra et, hvad var det, der skete sidste gang, og så overgang til varer. Indledningen her, den tager vi sådan lidt hurtigt, fordi det skulle gerne være genkendt sidste glæde på nuværende tidspunkt, i hvert fald i år. Det vi så på sidste gang, det var, at vi havde sådan en tunnet test, som måske alt afhængig af, hvor fejlsmækkeragtigt man er, godt kan udvides nogle flere ned. Og det er der, jeg siger, hvor arbejder nogle skemaer for at få det her ind og ud. Men vi starter altså med at finde ud af, hvad for en af frihederne skal finde anvendelse. Det gør vi jo så også i dag. Der fortsætter vi bare, at det er varen, som vi kommer til at havne i. Så det bliver først rigtig svært, når vi har introduceret de andre emner, selvfølgelig. Hvis ja, foreligger der en diskrimination eller en restriktion, det vil sige, det er den her hindring. Og det skal vi altså kigge rigtig meget på i dag. Hvad er det, der er tale om, når der er tale om hindring? Og hvis ja, hvis der foreligger sådan en hindring, foreligger der sådan nogle intime hensyn, der alligevel kan styre os uden om det traktatbrud, vi er på vej til at støde ind i. Kan proportionalitetsprincippet altid for at være opfyldt, hvis det er sådan, at det er relevant med de intime hensyn. Vi har spørgsmål om de her intime hensyn for slut her. Der var det, at vi arbejdede med to forskellige typer, afhængig af, om vi havde den her første, anden og tredje tilgang, og det betyder det. Det vi jo også sluttede med sidste gang, det var, vi snakkede om, det er en anden tilgang, vi anvender. Hvis det er sådan, at vi som et almindeligt udgangspunkt, det er i hvert fald det, som også bogen og litteraturen lægger op til, at dommene peger på. Hvis man peger på første tilgang eller tredje tilgang, så skal man altså argumentere særligt for, hvorfor at man bruger de her tilgange. Men ellers er udgangspunktet jo, at når vi kigger på hensyn, så har vi et traktatfæstet hensyn. Og det vil sige, at det er altså dem, som ord siger, at vi kan finde i traktaten, som står ordret, og de skal stå der hverken mere eller mindre, hvis det er traktatfæstet hensyn. De andre almindelige domstolsskabte hensyn, det er de hensyn, som vi kan komme i tanke om ud fra en bred palet, uanset om vi er nævnt i traktaten eller ej. Det er den sommer, som vi arbejder med. Og når vi ser de traktatfæstede hensyn, så ser vi, skal vi ned og lukke traktaten, og så se, hvad står der inde i bestemmelserne. Mens de domstolsskabte hensyn, de er ubegrænset i antal, og første gang etableret i Kassistens Chance, som vi kommer lidt nærmere ind på i dag. Forbrugerbeskyttelse, ejendomsret, finansielle sektors omgivning, og det der forbrugerbeskyttelse, vi omgivning, det er noget, rigtig meget. Som jo, så kan man sige, hvorfor står det ikke i traktaten? Og det er jo et spørgsmål om politisk kompromis. Hvad er det, man sagde, hvis vi har lavet en handelshindring af en eller anden art? Hvad er det så, der alligevel skal få den til at blive igen? Og der sagde man altså et eksempel som forbrugerbeskyttelse. Det kunne aldrig berette en handelshindring i traktatfædrenes forstand. Så det kan det altså kun efter en anden tilgang, hvis det er, at vi arbejder med en hindring, som ikke diskriminerer, som altså bare beror på forskel mellem medlemsstaternes og retlige systemer. Vi så, hvordan vi havde restriktionerne, som er betegnelsen i traktaten, hvordan det fanger alle en delmængde af dem, ved det, de
rigtig grimme, de direkte og indirekte diskriminerende foranstaltninger, mens udenom det, der ligger så pludselig alle de andre forskelle, der kan være, når en vare støder på en indklædning af en vare. Den anden tilgang, det er det, vi arbejder med her, hvor vi siger, jamen, hvad er det, der kan undtage en hindring? Jamen, de direkte diskriminerende, der er det kun traktatfæstede hensyn, der kan undtage. Mens alle de andre, det vil sige indirekte diskriminerende eller de ikke diskriminerende restriktioner, der kan vi anvende både traktatfæstede hensyn, grundrettighederne, forsamlingsfrihed og foreningsfrihed og sådan nogle forskellige ting, og i øvrigt en ubegrænset mængde af hensyn, vi også kommer i tanke om. Den tredje tilgang, og vi så her den første tilgang, hvordan det så ligesom bevæger sig over til her i den tredje tilgang, hvor det er, at alle hensyn kan berette i alting. Altså så flader alting ud, kan man sige. Og det er jo den mest medlemsstatsvenlige liberale tilgangsvinkel til tingene. Og grunden til, at der overhovedet findes eller opstille en tredje tilgang, det bliver domstolen, der skriver det. Det er jo sådan, at man siger, at vi kører hjem med den ene eller den anden. Det er fordi, man har fundet nogle, om vi vil en fejlskud eller nogle andre domme, der har ikke passet ind i det her mønster, jeg nævnte den anden tilgang før. Den bliver man nødt til at forklare på en eller anden måde, det er jo gældende ret. Og det, man altså har fundet, det er nogle afgørelser, som til trods for, at de havde nogle direkte diskriminerende foranstaltninger, alligevel blev accepteret af hensyn til nogle ting, som ikke står i traktaten. Og det var lidt det, vi var inde på sidste gang, hvornår det overhovedet foregår. Men vi forestiller os ikke rigtigt, at det foregår inden på varernes område, for der vil vi gerne have dem til at bevæge sig frit, det er simpelthen overhovedet formålet med det. Derom vi kan være en lidt smule mere forsigtige, det er ting, som berører vores skattesystemer eller grundlæggende velfærdsmaskineri eller et eller andet art. Hvor det er, man siger, at det kan godt være, at vi har fundet på en diskriminerende foranstaltning, men det bliver vi nødt til at acceptere af et uomgængeligt hensyn til sammenhængen i vores skattesystem, for eksempel. Og der kan I godt regne med, at der skal vi uden for varerne eller de traditionelle ting, før domstolen overhovedet vil give sådan noget en tanke. Det betyder altså, at vi er inden for et klassisk anden tilgangsområde nu. I dag. Og det er det, som der står her, det er altså det, som er den klareste indgivning. Og sådan skematisk, ja, så er det så opstillingen som sådan. Og den kan man med fordel ligesom præve ud fra sig selv, det her skema, det er så at sige, hvordan er det nu lige, jeg skal tænke det her igen. Forestil jer, at systemet opad kan jo bygges op til at sige, at jeg har en eller anden, jeg læser i mit opgave, der er problematisk. Find synes noget er træls. Er det træls, kan jeg ret kvalificere det til et eller andet, til at være en hindring, til at være en besværliggørelse af et eller andet? Ja, så kommer jeg længere ned i systemet, så er jeg i hvert fald inden for nogle frihed, jeg skal arbejde. Spørgsmålet, vi snakker om harmonisering, som vi også vender lige nu tilbage til i dag, er det sket? Ja, nej. Og så hele vejen ned. Og så her, der begynder vi at kvalificere, hvad er for en hindring at tale om. På samme måde, så vil skemaet også blive forlænget. Fordi når vi så kommer ind i hensyn, så står der her, at jeg på udgangspunkt retfærdiggør sig i den hensyn. Jamen, er jeg så færdig med min test, når jeg er færdig med det skema her? Nej, det er jeg ikke, for så skal jeg ned og kigge på proportionalitetsprincippet efterfølgende. Er den foranstaltning, jeg har indført, er den egnet til at forfølge det hensyn, jeg har oprettet? Og er det nødvendigt, det vil sige, går ikke videre end det er inden. Vi skal røre ved spørgsmålet om grundretskontrollen, som jo er de her sådan lidt specielle andre slags hensyn. Grunden til, at vi kan opregne dem som en, kan I sige, tredje kategori af hensyn, vi har det traktatfæstede stadigvæk, og så har vi den her udtømmende række af hensyn, til jeg kan bruge, når det gælder. Så har jeg også noget, der hedder grundretshensyn, eller grundretning.
Så vil jeg sige, hvad er det for noget? Det står jo ingen steder. Og der skal man altså forstå, at domstolen har anset, efter en meget, meget lang diskussion, som kunne fylde fire forelæsninger i sig selv, spørgsmål om vores, hvad spiller forretningerne og rolle i? Der har domstolen nemlig gennem nogle gange sagt, vi har altså nogle helt grundlæggende rettigheder, som vi også tager til os i EU-regimen, som er på traktatniveau. Vi hiver dem ned op og skyen af, de er på traktatniveau. Vi kan måske henvise det lige smule til IMRK og sådan nogle forskellige ting. Det er historien bag det. Og hvad er det? Det er for eksempel det der med det klassiske eksempel, når jeg foranstalter nogle demonstrationer, der gør, at varen ikke kan komme ind i landet. Der siger domstolen, det er et grundlæggende princip i alle ting i alle de europæiske medlemsstaters forfatninger, at man har forsamlingsfrihed, man har mulighed for at demonstrere, hvis man politisk er imod et andet regime, så må man også godt signere til en vis grænse det pågældende land, for ellers så kan man ikke blive hørt. Og det må EU-retten respektere, det må EU-grundrettighederne også respektere. Og det er jo en afvejning, hvornår går vi for langt. Hvis jeg nu har fire brugere, der går ind til et land, og der er ikke andre adgang til det. Jeg parkerer alle mine lastbiler på tværs, jeg er frugtavler, jeg bryder mig ikke om sprøjtemidlerne, der bliver brugt i de franske jordbær, og jeg parkerer mine lastbiler på tværs i mig. Ytringsfrihed, forsamlingsfrihed, demonstrationsret, yes. Er hensyn, er det i orden? Ja, hensyn er i orden, fordi det står godt nok ikke i traktaten. Men jeg har på traktaten, også gennem charteret, der har jeg muligheden for at påberåbe de her hensyn. Tjek det. Kan I forestille jer, hvor det er, at min test ligger på de skema, jeg har lige før? Kan jeg spærre alle mine forår? Eller skal politiet gribe ind? Hvor har du ja, det skal vi gribe ind overfor, fordi der er så mindre indskrænk på noget, du kan komme ud i mening på. Og hvad er det, du siger? Mindre indskrænk på, hvad betyder det? At det ikke er proportionelt. Det er det proportionalitetsprincippet. Fuldstændig rigtigt. Og det er det, vi skal huske, når vi tænker, at det er mere så meget til, at vi bruger de her skemaer. Det er ikke blandt institutionerne sammen. Det er, at man siger, hensyn, det er at det er jo foreningsfrihed, demonstration og alle de her ting. Men spørgsmålet er det virkelig nødvendigt med henblik på at varetage i foreningsfrihed i demonstrationsret, at lukke alle brugerne? Når jeg nu skal afveje over for hensynet til, at varerne skal flyde frit. Jeg kan godt regne ud, det vil nok ikke noget, hvis jeg sætter hele militæret ud og siger, fjern alle de her lastbiler. For det vil jo betyde, at så kunne jeg ikke udøve min grundlovssikrede eller grundrettighedsret. Så jeg skal parkere nogle lastbiler. Men måske skal jeg kunne acceptere, at der det bliver lidt mere besværligt. Måske skal man holde lidt kø. Måske kan jeg lukke to af brugerne. Det er det, der er proportionalitetsafregning. Hvor langt er det nødvendigt at gå? Og det er jo spørgsmålet, hvornår kan jeg høre til is? Og I ser en valgsag, som er et billede, som I også ser i bogen. Altså det er beskyttelsen af grundlæggende rettigheder af legitimt hensyn, det var det, vi snakkede om før, som i princippet kan begrunde indskrænkninger i de forpligtelser, der er pålagt med fællesskabsretten. Det gælder også forpligtelser, der følger af en traktaten garanteret grundlæggende frihed, såsom de frie vareforbindelser. Jeg har en grundlæggende frihed til at kunne sælge min vare fri, men jeg har også en grundlæggende frihed til at kunne demonstrere, hvis jeg synes, at det er det også. De to ting bliver jeg jo nødt til at løse og arbejde over for hinanden, og det gør jeg proportionalitets- og testens-wise. Og når vi snakker om proportionalitetsprincippet, så er der billedeffekt, og det er det, det er. Fordi
det er her, hvor man kan. Det er her, det er sådan lidt det træls. Og der siger jeg, prøv at lade være med at lave en spand. En spand, det er sådan en, hvor I tager, og så smider I lige ned, og så siger, nu har jeg kraftigt med at slå igen i opgaven. Jeg synes, det er rimelig rimeligt. Det er der overhovedet ikke nogen juridisk analyse i, og det får I ikke nogen problem for. Omvendt, lave en proportionalitetsfordeling, der adskiller og er systematisk, så er der rigtig mange point i det, fordi den vil jo adskille jer, den adskiller sig fra alle jer andres. Den laver det. De to test, man skal holde sig op imod, og som en pinlig lyd skal huske hver eneste gang, så kigger på det her spørgsmål, det er test 1. Er det egnet til at forfølge mit formål? Det må jeg diskutere færdigt først. Og egne i mit eksempel omkring brugerne, hvor jeg spærrer alle de indgangsvejene. Af det hensyn, jeg forfølger igen, det er min ytringsfrihedstanke. Det er hensyn, jeg skal gå ind om. Det forhold, at jeg spærrer brugerne, er det egne til at kaste, hvad skal vi sige, offentlighedens lys på den kritik, jeg har af den franske følge. Er det overhovedet egnet til det? Hvis det ikke er egnet til det, så er det lige, så falder den allerede det i professionalitetstester. Og her vil jeg nok blive ind på at sige, ja, den er faktisk egnet, fordi det vil jo stå i pressen over alt, og nu er de spanske bønder, eller hvad det nu var, nu er de gået af mok og frank, og hvad er det der egentlig, der er med de tomater, og sprøjter det på vand, og sprøjter det, de bruger, og sådan noget. Og hvordan kan det virkelig være, at en land er gået så meget af mok, og sådan noget. Ja, det er bestemt egnet til at forfølge hensyn. Men er der sådan en modkamp, at det er egnet? Ja, det er den, jeg tænker på her, altså, som jo er, at det hensyn, jeg varetager, det er, at jeg kan komme ud med min mening. Og det er det, jeg isoleret set skal vurdere i den første led af min proportionalitetstest. Og det er det også egnet, uanset om jeg selv. Hvis jeg sætter en lastbil op, eller hvis jeg lukker alle brugerne, så er det egnet. Det bliver mere end jeg egnet. Men så skal jeg ned en anden test. Det er, om det er nødvendigt. Er det virkelig nødvendigt for at give udtryk for, at jeg er utilfreds med, hvordan de håndterer det jordbærløs i Frankrig, eller hvad det var, at jeg skal lukke alle bruger? Nej, jeg tror nok, at det vil få presseoptale alligevel, hvis du gjorde det mere besværligt, eller hvis du lagde partisansøn ud på vejen, eller hvad fanden det er, så jeg kan alligevel komme ind over noget over mindre indgriben på varepladsens frikring. Egne nødvendigt. Prøv at se, det er parret. Og det er den samme teknik, der anvendes i alle friheder. Det vil sige tit i de her gange. Begrundet i tvingende samfundsmæssige hensyn, de skal være egnet til at sikre virkeliggørelsen af det formål, de følger, og de må ikke gå ud over, hvad der er nødvendigt. Egnet og nødvendigt. Det kan det alle ord, jeg introducerer i stedet. Det er de ord, jeg skal arbejde videre med. Så kan man køre lidt med topvis omkring det. Spørgsmål til indledning. Vi snakker om sidst, så er varerne. Kernen og ædelstenen i de frie bevægelser. Vi skal handle med hinanden, både skole, fred, alle de her ting. Varer skal flyde fri. Og hvis I er i tvivl, så skal de flyde fri. Ikke? Fordi, som jeg sagde før, alt det der pludder med, at man er ikke også på andre ting, eller sådan noget.
Her har domstolen været benhård i udgangspunktet og sagt, at vi skal kraftedende finde. Husk det, når I pludselig siger, nu har jeg et sekund tilbage af eksamen. Jeg skal skrive det. Og hvad bestemmelser er det, der er relevante? 28, 30, 110, 24, 35, 37, det er der frygtelig mange bestemmelser i år, det kan du sige også. Men hvad er det handler om, af de her bestemmelser? Det handler om 12 uger. Hvornår må jeg sætte 12 på varer? Hvornår må jeg pålægge afgifter på varer? Det er sådan noget fiskalt skattetænkt, lidt kedeligt, så det er ikke bedst. Det var det før i tiden. Det er det ikke længere. Men det er, jeg har produkten i sig selv. De rører sig selv ikke produkten. De gør bare nogle ting, nogle afgiftsmæssige ting, de fortsætter undervejs. 12 er forbudt i mellem medlemslandet, fordi jeg har en fælles 12-ure i vejen rundt om. Så jeg kan ikke 12 for 12, jeg kan ikke 12 til noget, der går på Tyskland. Men opholdet det nogle afgifter. Men kan jeg pålægge det nogle afgifter på grund af grænsepassagen? Nej, for så smager det lidt af noget mindre. Men må jeg gerne have et generelt afgiftssystem, der pålægger og afgifter til f.eks. biler? Ja, det må jeg jo gerne. Det er den spilling, vi har over i afgifterne, uden at øvrigt vide noget om. Så er der statsmonopolet, hvor jeg har nogen, hvor jeg siger, jamen, prøv at høre, det er kun staten, når man laver raketter til et fly. Det kan sgu ikke bare handle sådan en brug og sådan noget. Det er statsmonopolet spørgsmål, som også er fejlspækker af EU-retten. Så har vi indførelsesrestriktioner og udførelsesrestriktioner. Udførelsesrestriktionerne, dem springer vi også over. Udførelsesrestriktionerne, det er, hvor man tænker, det er altså lidt mærkeligt. Men det er, når man vil beskytte sin egen produktion og vil have produktionen inde i landet. Det er sjældent. Det er sjældent, man prøver at lægge presninger på ens egne importører, så de kan sælge ud af landet. Hvorfor det? Fordi det er super fedt at få BNP og alt sådan noget ting derop og eksport og alt det. Så det er jo sjældent. Men der kan ikke være nogle forskelle nogle gange, hvor det er tilfældet, og de bliver behandlet efter udførelsesrestriktioner. Det, hvor vi er nu, det er indførelsesrestriktioner. Altså begrænsninger, jeg laver, når der bare kommer ind i min land. Hvad fanden er en vare? Det er alt. Er I i tvivl, så er det en vare. Alle fysiske genstande, som transporteres over en grænse, som er blevet en handelsmæssig transaktion, der mod betaling gøres til genstande til handel. Det, der er pointet her, det er, at I skal notere, at det er en fysisk ting. Og det er en sjampøl. Men det er også affald. Affald, fordi det var genstanden i sagen, hvor man lå en affald, og man siger, prøv at høre affald, det kan jo fandme ikke, altså, jeg vil ikke have andet. Jeg vil ikke have andre landes affald inde i et land. Det må I sgu da, hvad fanden foregår? Så sagde en opfund, jamen han kan jo åbenbart sælge det i dit land. Han har gamle betalingskrav, der er åbenbart nogen, der gerne vil købe det. Og så længe det er mod betaling af et land, der kan placeres over grænsen, så er det haft det med bare. Så kan der godt være, at der er nogle hensyn, der gør, at vi kan undtage, og vi kan alt muligt og miljømæssigt, og det skal da ikke bare være affaldsdepot i Tyskland, eller et eller andet hæftigt. Så er der nogle andre hensyn, der gør, at jeg kan komme ud af det. Men en hindring, det er det. Så husk det. Så der, hvor det er svært, det her spørgsmål, det er i forhold til afgrænsning af noget andet. Og det er hovedsagen tjenestydelse. Og det vil vi vente med en eksplicere problem. Hvad er det, som vi har med at gøre? Artikel 34, kvantitative indførselsrestriktioner. Såvel som alle foranstaltninger med tilsvarende virkning er forbudt mellem medlemslandene. Vi dvæler de to sætninger. Restriktioner. Det var det, jeg sagde sidste gang. Men nu er jeg med at lære
får blænde af den tilgangsvinkel, vi arbejder med restriktion og diskrimination. Her der skal man forstå restriktioner i den bredest mulige forstand, hvor det er, at diskriminerende foranstaltninger er en deling af restriktioner. Så når der står en restriktion der, så er det alting. Nå, hvad står der så anderledes? Så står der kvantitativ indførselsrestriktion. Kvantitativ, det er noget med mængden. Prøv, det er ikke en skid anden end noget med mængden. Der må maksimalt indføres 100 liter shampoo. Okay. Shampoo-bøtten må maksimalt indeholde 10% af lorvinger. Er det en kvantitativ indførselsrestriktion? Tror jeg. Andre bud? Jeg stiller ikke spørgsmål, hvis du ikke forstår, at jeg ikke svarer på det. Nej, det vil holde fast i en tilsvarende virkning, fordi det betyder, at det er faktisk bliver sværere at indføre lige præcis den shampoo, men det ikke er en dikteret shampoo. Men er det en kvantitativ indførelsesrestriktion? Hvad siger du? Er det en kvantitativ indførelsesrestriktion? Nej, det er ikke for en fast. Hvorfor er det ikke en kvantitativ indførelsesrestriktion? Fordi der ikke er lagt begrænsning på, hvor meget shampoo du må indføre. Bum! Hvad er det, jeg kigger på? Jeg kigger på shampoo-bøger. Kun shampoo-bøger. Må jeg importere shampoo-bøger? Ja, jeg må importere 50 millioner shampoo-bøger. Men de må ikke indeholde mere end 20% hver af dem af aloveer. En kvantitativ indflydelsesrestriktion er noget, der går på mængden af det, jeg kigger på. Max 15 shampoo-bøger per indflydelse. Så er du færdig med dem. De er sgu ret lettere for øje på. For der står en mængdebegrænse. Det vil der stå, det kan jeg simpelthen spørge. Nå, såvel som alle foranstaltninger med tilsvarende hjælp. Det vil sige, hvis jeg siger, at der maksimalt må importeres 20 shampoo-bøtter til det her land, hvad fanden så med de 800 milliarder andre? Men de kan jo underforstået ikke importeres til Milan. Det vil sige, de begrænses altså i at komme ind til Milan. Andre foranstaltninger end mængdeantal, der får en tilsvarende virkning. Altså, at de ikke kan komme ind. De er også forbi. Og det kan jeg godt afsløre. Det er dem, der kommer til at holde op for resten af tiden, fordi det er den der svære arbejde. Hvad fanden er det? Når de er så forbudt, har jeg det. Hvis I finder sådan en, så er det, så er det, jeg skal lede og hensyn og regne. Det er sådan en udgangspunkt. Hvad er tilbage direkte virkelig? Det vil sige, at jeg altså tager den her bestemmelse, så skal jeg opråbe mig over på min stat, når jeg oplever den her hindring ude på vejen. Vertikalt, ikke? Direkte virkning. Jeg skal ikke vente på, at der er nogle indførelses, nogle direktiver eller noget som helst andet, der kommer jeg bare på at tage det her. Ret lykkeligt. Det her, det er stopsamlet, som handler om italiensk fitness.
Ved det første spørgsmål, hvis man forelægger ret nærmere lys om artikel 38-34, som folk skrider sig, at den finder anvendelse på privat organisk virksomhed på området for udarbejdelse af standarder og certificering, når den nationale lovgivning anser produkter, der certificerer dette organ for foreningen den nationale marked, og det kan indre markedsføre produkter, der ikke er certificeret for organ. Jeg står over til en fitting, som jeg ikke andet lover at sætte af mine rør, når man skal lave vandhånd. Så siger man i den her opgørelse, som de siger, næste fitting, så siger man så i værtslaget, hvor er det ikke kraftigt, at man tager i Tyskland. For de er jo ikke certificeret i henhold til vores standard. Se, test 1 er den kvalitative indførelsesrestriktion. Nej. Man må sælge lige så mange fitings, han har lyst til. Er det en foranstaltning med en tilsvarende virkning? Ja, det kunne man sådan set godt forestille sig også. Fordi vi ser ikke, hvordan fanden skal jeg sælge de der fitings i Tyskland, hvis de er ulovlige? Det er jo træls. Men spørgsmålet er her, hvem laver hindringen? Du sagde, at vertikale direkte virksomhed. Det, man havde gjort der i Tyskland, det var jo, man havde sagt, hvor vi har et privat certificeringsorgan. Det er sådan noget som dansk standard. Sådan noget. Der sidder en masse kloge hoveder, de siger, hvordan er fitting, hvordan hjælper vi rigtigt? Det er også vigtigt, at vi er tæt og sådan noget. Så er det ikke noget med en lejlighed med over mig, de her ting. Så det får sådan nogle stemmer. Der stod så i regel til, de skal være i overensstemmelse med de der standarder. Ellers må du ikke sælge dem i landet. Og spørgsmålet er jo, om det er en privat foranstaltning. Det skal forstås således, at det finder anvendelse på et privat organisk virksomhed på området for udarbejdelse af standarder og certificering, når den nationale lovgivning anser produkter, der er certificeret af dette organ, for forenlige med national ret, og det kan hindre markedsføring af produkter, der ikke er certificeret af de andre organer. Det vil sige, nu er vi allerede nede i noget undtagelse i forhold til det, vi sagde sidste gang omkring anvendelsesområdet for artikel 34. Fordi nu er det ikke alene statslige foranstaltninger, statslige akter, statslige handlinger, statslige undladelser. Det kan rent faktisk også være private handlinger, undladelser og sådan nogle ting. Hvis det smager af det offentlige. Hvis det smager af det offentlige. Det er sådan noget semi-horisontalt. Men hvis det er ikke rigtigt, jeg kan ikke påbruge for det overfor for global virksomhed. Og det I kan læse i de efterfølgende slides, det er generelt advokatens udtalelse om gældende ret på spørgsmål om anvendelsesområdet. Altså, hvem er det, der kan lave hindringer? Det er sådan set meget gode for at det. Det er sådan set, at der ikke lærer på fra tænken. Vi prøver at highlight den her. Altså, hverken ubetinget kræver, at denne person eller dette organ kan henrejse til de offentlige myndigheder eller retsform af offentlige. Det behøves altså ikke være nogen offentlige foranstaltninger. Den, der laver foranstaltning, behøves heller ikke være offentligretlig organ, det kan være en styrelse, et direktorat eller et eller andet. Den kan faktisk være lavet efter privatretlige regler, f.eks. AS, IS eller et eller andet. Så nogen kan godt lave noget, der stadig har et andet. Bare man er indrømmet myndighedslignende befolkningsfag, eller man kontrolleres af medlemsstaten, så bliver man offentlig i det her meget brede offentlige. Nogle af jer, der kunne fristes til at se fodboldkamp en gang imellem, har måske hørt om Bosmanddommen. Bosmanddommen var rejst og befriet, hvilken af dem. Pisthammer og en hovedfører.
Og han kunne ikke blive solgt til et andet sted, for han var det efter med transfersumskrav. Og der var også virkelig, at jeg havde givet. Så sagde han, det er jo sted med en fri benighed for personen, for afskræft, og ikke med en afskræft, han lande lige at tynde. Se, det var jo Efas regel. Og der døjede man lidt med at finde ud af, hvad fanden gør vi med det? Det er jo privatretlig forstand, men hvad er UEFA? Det er jo hverken et land eller noget som helst. Og der sagde man, jamen altså, UEFA har, det er sgu et land. Det er et fodboldland. Det er helt vildt, hvor meget power de har. Og korruption og bruttonationale produktstørrelse og sådan noget. Og når de har sådan noget med din diktatorisk kraft, kan udtale sig om, hvordan fodboldklubber i hele Europa og FIFA i sidste ende, i hele verden, hvordan de skal agere og uddele bøder og andet sådan, så har vi med noget, der smager så meget af offentlighed, så de måske også være offentlighed. Det er sådan et godt eksempel omkring, hvor er vi henne i diskussionen omkring, hvad det er offentlighed. Den her land. Den her dag i dag, den her selv, kun tage lige i den her frem omkring det sidste, som nemlig smager af, at du ikke går. Nemlig kollektive bestemmelser. Det er nemlig den tredje hovedgruppe af private ting, som er relevant for det her område. Fordi kollektive bestemmelser, det er altså, når arbejdsmarkedet parer forhandler sig frem til et land. Der er det jo kendetegnet, ikke under særligt i Norden, at staten siger, det er på hovedet selv, det har vi overhovedet ikke været om. Den måde har vi også accepteret, at man faktisk kan implementere retsregler fra EU om mindsteløn og arbejdstid og sådan noget ting. Men det har vi haft nogle problemer med, at vi siger, at det kan vi ikke implementere i Danmark, fordi det er noget af arbejdsmarkedets parter selv i overhovedet. Hvordan løser man så den konflikt? Så sagde man, jamen, hvis I har sådan nogle organisationer, der dækker så bredt, og ikke laver retsregler, kontrolleret eller offentligt, det vi snakker om før, så har det samme lidt som staten. Så I må gerne implementere det efter kollektiv indkomst. Og i tilsvarende forhold til det her, så er I så også omfattet som en stat, selvom det er Dansk Arbejdsgiverforening eller alt andet, som er på dag. Der kan I se, at det forhold betegnes af lignende som de grundlæggende friheds horisontale virkning over for tredjemand. Den horisontale virkning over for tredjemand, ifølge denne retsprejslov, kun omfatter privat i forbindelse med en veldefineret reguleret virksomhed, eller tale om begrænset horisontale virkning over for tredjemand. Og det er det, I skal vide. Ikke? I kan ikke bruge den direkte over for hende. I skal omkring sådan et eller andet større styrke. Kan I ikke komme omkring det der med en større styrke, så bestemt bliver anvendt sig direkte over for vedkommende. Så er det, at vi må kigge på staten selv, om de via en undladelse kan være indført. Altså undladelse over for at gribe over for en privat. Vil du det? Testen. Vi har 34 anvendelse, diskrimination og restriktion, legitime hensyn, traktaten, den vi var inde på til at starte. Her, totale eller partielle begrænsninger i en form, enten den mængde eller anden, den har været inde på. Og så har vi forstandning til at svare ind, som vi lige vil tage på. Da så vilddommen var af en sag, som er gammel, 40 år gammel, og når vi nævner den stadigvæk, så er det fordi, at den stadigvæk er milepælen inden for markedet. For den siger, når den var, at ikke kunne finde ud af, hvad var det der foranstaltning til tilsvarende ind, så siger den, i en læsbolag, at hver af medlemsstaternes bestemmelser for medlemsforhandling, som direkte eller indirekte og øjeblikkeligt eller potentielt kan ændre samhandlet i fællesskabet, det er sådan, vi. Og hvad fanden er det? Altså, enhver, okay, det er rimelig meget. De bestemmelser for handel,
som direkte eller indirekte, og virkelig, eller måske ikke endnu, men fremtiden, kan hindre sammen. Alt det, det er en FTV. Det vil sige, at jeg har fastslået min opgave, men det er jo ikke en fantastisk FTV. For det er jo ikke begrænsning, eller det er ikke begrænsning i længden. Men er det sådan en FTV? Det, der siger, der er som vildt, så er sådan, det der, det er en FTV. Det må som udgangspunkt være en FTV. For at fatte det til. Og det er jo alt. Men der starter bred forståelse af, hvad er det, der er egentlig at tale om, når vi snakker om hindringer, og det bliver ind i mit testsystem. Så kommer Cassis division. Og Cassis division, vi vender tilbage til den her efter en pause, Cassis division, jeg kan lige sige, der som lille startede jo, det handler om oprindelsescertifikater til ligesom. Det var en franskmand, der hedder Dasson Ville, som tænkte, jeg har fandt på en god idé. Jeg kører de her whiskyer, dem kører jeg nede i Frankrig, og så sælger jeg dem i Belgien. Men de kommer fra Skotland. Og så havde den belgiske regelsæt, havde en regelsæt fra 36 eller sådan noget, tror jeg, hvor der stod, sådan noget, det må man sgu ikke sælge uden oprindelsescertifikat fra produktionsland. Det var jo sådan noget med, at det var jo muligvis en forbrugerbeskyttelsesbestemmelse. Det fremgår ikke dog, det var ikke, man havde tid på. Men man skulle være sikker på, at det var vist, det var vist. Det var sådan. Da så ville han være godt opmærksom på de ting, så han gjorde det, han printede sgu bare de der ægte sandkæde. Han printede han bare af plads på. Og så det blev de relativt sure over i vægten, og sagde, prøv at høre, det var ikke det, vi mente, men du skulle have brugt din nage. Se, der stod domstolen over for første gang over for et problem, der ikke havde handlet om begrænsning i antallet af whiskyflasker, han kunne eksportere, så det vil sige importere ind til Belgien. Men mængden af flaskebegrænser. Det var, at han faktisk ikke kunne sælge den eneste, fordi han havde den samme virkning, når det var, at han ikke stod ved de der skide certifikater. Og så udviklede man den her definition. Det får jo samme virkning, som hvis du siger, at du kan importere 0 whiskyflasker i den her situation. Fordi det var jo det, der var meningen med parallelimport og andre lande, og hvor er det billigst med 12, og hvor kan jeg med moms og sådan noget. Hvordan kan jeg konkurrencemæssigt bedst tilrettelægge en distribution? Det kan godt være, at det ikke er interessant at tage direkte fra Skotland. Det er jo det, vi bruger til for mig. Handel. Så kom Cassis division, som var rejst om køer, hvor man i Tyskland sagde, nej, det der, det er fandme ikke køer. Køer, det er, så har nemlig en vis mængde alkohol i sig. Og det her alkohol, der er i det her skide Cassis division, det er simpelthen for lidt. Det er simpelthen ikke stærkt nok. Det var jo en frisk bestemmelse. Problemet er, at Cassis division arbejdede med likør i hjemlandet, som hed likør, som alle syntes, det var et dejligt produkt. Og det var jo lovligt bragt i omsætning i Frankrig. Man kunne jo ikke sælge under samme betegnelse og under samme kvalitetskrav i Tyskland. Lovligt bragt i omsætning i en mellemstat kunne ikke sælges under samme betegnelse, fordi de simpelthen ikke havde nok alkohol. Jeg bliver nødt til at lave det om. Jeg bliver nødt til at kunne den anden bekendt på næsten likør, skriver jeg, eller et eller andet. Jeg bliver udsat for noget begrænsning, noget irriterende, jeg skal til for at få markedsført mit produkt i Tyskland. Og derfor udvidet man, brugte man et lidt andet handelshindringsbegreb i den sammenhæng, og så sagde man, noget, der er lovligt bragt i omsætning i en medlemsstat, skal også lovligt kunne bringes i omsætning i en medlemsstat. En hver ulighed mellem de to poler, det er det, der er det. Det er en nuanceforskning. Og der har vi en pause.
så er det her, at der er en traditionel lang historik, og derfor er det er her, man kan se, hvordan domstolen kæmpede sig over med at forstå, hvordan skulle man arbejde med det her frie kirke generelt. Det ser man altså i den her snor herhjemme, hvor man prøver at få sådan lidt styr på, hvad er det for tankemønstre, der skal arbejde. Det, der så skete efter Cassis Division, vi havde altså Plads og Mille, hvor man i sådan integrationens op og alle de der ting, tænkte, det kan medlemsstænder ikke selv med, hvad er det, der er hindringer for varme? Det er alting, sagde domstolen. Ja. Det var jo det ultra EU-hensynstagende, man overhovedet kunne. Det er alt det, de går overhovedet ikke, altså det hele det fanget. Og det medfører jo fandme mange domme. Og så sker der det, at så kommer Cassis Division lidt efter, som så siger, at vi bliver sgu nødt til at være en lille smule nuanceret i det her, vi arbejder med. Så nu prøver vi at arbejde med det der med, om noget er lovligt i en medlemsstat, så skal det også være lovligt i en anden. Er det ikke lidt mere operationelt til at opføre sig selv at arbejde med? Men det fanger jo også stadig rigtig meget ved. Det er jo det, der er kendetegnet med medlemsstaterne. Det er, at der hvor det er kompliceret, der er der næsten en stensikkerhed forskel. Det er ikke lovligt i en anden medlemsstat, selvom det er lovligt i første. Så det er stadig mange, mange domme. Og der sker i de år frem til 93, det at domstolen bliver udsat for ufattelig mange FTV-spørgsmål. Jeg var inde på den sidste gang spørgsmål om man havde åbent om søndag. Det var sgu da også begrænset. Det var da også, det var jo lovligt i en medlemsstat at holde åben om søndag. Så når det ikke er lovligt i England, så er det da en begrænset, så er det da en hindring. Og hvis jeg ikke kan finde, og så er jeg jo i farfelt. For hvis jeg så som englænder kan finde en grund, så ligesom råber på socialitet og sådan noget, så skal jeg kraftigt blive til at holde åben om søndag. Det er jo ret vildt. Og der er domstolen, trækker en lille smule følehorn til sig igen, ved medlemsstaterne siger, at ja, det ved I ikke, om det er det, de tænker om. Jeg tror, at de tænker det, de siger, at det her det er simpelthen gået for vidt. Og derfor gør de det i 93 i KEG-opgørelsen, at de siger, at nu prøver vi at lave et mere sofistikeret system. Det vi sagde før, alt det vi sagde før, alt det vi sagde med alle de her hindringer og lovlige brændte ansættelser, det drejer sig om produkt. Krav til produktet. Hvordan er det udformet? Hvor meget, hvad størrelse skal det have? Hvad smag skal det have? Hvor meget aloe skal være i samfundet? Det der krav til produktet, det er det, vi snakkede om, når vi snakkede om det der, som er lovgivet. Det er først det, vi kører til. Så der er altså noget, der falder udenfor. Der er noget, der slet ikke er til det. Nu, det var der jo ikke for Plads og Mille. Alting, det hele er det. Der var altså noget, der lige pludselig ikke var det til det. Og det sagde man i KEG. Der sagde man, jamen foranstaltninger, som drejer sig om rent markedsføringsmæssige forhold. Tid og sted og sådan nogle ting. Hvordan og sådan noget. Det er salgsmetoder. Det er sgu ikke produkt. Nej, så ikke om, hvordan produktet er, eller smager, eller ser ud og sådan. Det er, hvordan vi kommer videre rundt i systemet. Det behandler vi sgu lige på en anden måde, siger domstolen. Det vil sige, at i vores schema, som vi havde før, der bliver vi nu nødt til først at konstatere, hey, der taler vi hindring. Ja, det kan godt være, at der taler vi hindring, fordi efter vores gamle principper omkring lære, potentielt og direkte og indgang. Nu må jeg bagefter ind og klassificere, hvad for en type hindring jeg taler om. Jeg taler om en hindring, der vedrører produktets sammensætning. Så skal jeg vide det her system. Er der tale om en hindring? Er der en hindring? En foranstaltning, en regelsæt, der vedrører spørgsmål om, hvordan jeg sælger varer, hvordan jeg kommer af med varer. Så skal jeg ikke over det over produkterne. Så skal jeg over det ved salgsprogrammet. Det er over testet.
Og det sidste skud på stammen på kongen, det spørgsmål, det var påhængsvogn til en fuld panik. Så det drejede sig om de her vogne, som man ikke måtte spænde bag på motorcyklen. For der tror vi, domstolen sagde, det er lidt tungt at læse. Det er nok fordi domstolen havde ikke rigtig vidst, hvordan man skulle spille, fordi der var mange med til at træffe sådan en afgørelse også. Det der med, hvad der er sådan. Det vi tror, den sagde, det var, vi har arbejdet med kvantitative indførelsesinstitutioner. Det ved vi sgu godt. Det er en mængde, man kan tage. Kigger på, der er en indre kvantitative indførelsesinstitutioner. Så har vi i kendt sagt, at kassistisk genre, ikke sagt, at det vi mente i klassisk edition, det var noget med produktkravet, altså produktkravet, hvordan er produktet indrettet, mængden fuldt som dyr. Og det vi sagde i selve kæft, det er ting, der ikke omfatter klassisk, men som drejer sig om andre ting, for eksempel bestemte former for salg, det er en tredje kasse. Så siger vi i påhængsformen sagen, nu er jeg sådan kommentarer på mere. Nu har jeg også et problem, som ikke vedrører mængden af ting, jeg importerer. Det vedrører heller ikke, hvordan jeg indretter dimsen, det vil sige kravet til produkt. Det vedrører fandme heller ikke, hvordan jeg sælger produkt. Det vedrører derimod, hvordan jeg anlægger produkt. Og når jeg arbejder med noget, hvor regelsætter kun drejer sig om, hvordan jeg anvender produktet, så skal jeg nok tænke anderledes i forhold til, hvordan jeg ellers bruger. Så nu har jeg fire kasser. Til dem, hvor jeg sagde sidste gang, lave skema, de begynder at forstå nu, hvorfor man skal lave et skema. Det er det, jeg nu med varer. Der er sådan vildt bare inde på høst, og jeg tror, jeg har været inde omkring de her forskellige ting. Og har haft det der med, ikke det som domskonventionen sagde, medlemskabskrav og ægtesatsikant, det der med viskning. Der er vanskeligere at opnå for importører af et ægte produkt, som behører af i fri omsætning i en anden medlemsstat, end for de importører, der indfører det samme produkt direkte fra oprindelseslandet, af en foranstaltning med tilsvarende virkning, som vi kalder til CO2-restriktion. Det er altså definitionen, den gamle 74-definition, på hvad foranstaltning med tilsvarende virkning er. Hvis jeg stiller sværere for mig at importere produktet fra et land, fordi jeg kører igennem et andet land, fordi jeg ikke har format der i år, så er det ikke generelt. Og her havde vi den her brede definition, den brede definition, og det er så det, som der er så ligesom er kendt for. Og I ser nogle steder her, så ser I, måske var det kun traktaten, der kunne undtage. Så er det fordi, at vi har sådan set ikke eksempler på, at andet end traktatmæssige undtagelser kunne anvendes. Og hvis man tænker så lidt om, så er det sådan lidt specielt. Forestil jer, der som ud som er en kæmpe, bred trakt, hvor alt, hvad jeg overhovedet kan forestille mig, er national regulering, det er en arm på min brede trakt. Det forestiller mængden. Det her det er mængden af domme, der kommer ind på grund af det område. Det domstolen så arbejder med, det sagde, at jeg har artikel 36 til at undtage alt det her, der kommer ind. Så forestiller en kæmpe trakt, en lille bølse, vi kan komme ud af hele bunden. Forestiller rigtig mange ting var forbudt. Kassistisk genre begrænser
betragte, måske en lille smule. Det siger meget, at vi kigger på det, om det er lovligt bragt til omsætning i en medlemsstat, og ikke kan bringes til omsætning i en anden medlemsstat. Det er måske et lidt snævere område end alt. Og samtidig så sagde den sidste vision, ting som ikke er diskrimineret, direkte diskrimineret, og som er uomgængeligt nødvendige af hensyn til, for eksempel de domstolskabte hensyn, som er den anden ting, som den sidste vision skabte, de var jo forestillet af det for træk, igen, de var en lille smule mindre i den sidste vision. Men den følelse, den kan komme ud af nu, altså undtagelsen, den bliver tilsvarende bred. Det er ligesom et timeglas måske. Fordi domstolen havde behov for at snævre det område ind og så sige, at det er sgu ikke alting, der skal være. Så den indskrænkende, den sidste indskrænkende, den lille smule område, hvad det var der i udgangspunktet skulle ind og teste, som det var forbudt. Og det udvidede område for ting, som der kunne legitimere noget, hvis man efter første led i testen fandt ud af, at det var. Så det var præcis det sjovt, kan man sige, hvor meget medlemsstatsvenlig, hvor det var, der som lille, hvor meget medlemsstatsgæld, og omvendt en uvenlig, en lidt uvenlig. Og det er det, der, som gør det, troede aldrig, men det er det. Og det vi snakker om i Kassist i Sjov, hvad jeg snakker om, det der med dårlig bragt til omsætning i en medlemsstat, og så til andet, det er princippet om gensidig anerkendelse. Det vil altså sige, at underforstået, det der ligger i princippet her, det er, at modtagerstaten må gå ud fra, at når det er lovligt i et andet, det er jo ikke Uganda, det er jo et andet medlemsstat, så bør den her medlemsstat forestille sig, at der er nok foretaget behørige kontroller, der er nok en ansvarende certificering, der er nok et eller andet, som er rimelig ekvivalent i forhold til det, I har i jeres medlemsstat. Så det der med bare at sige, bum, for fuldt, det er det, I er ude efter. Man skal ikke igennem flere kontroller. Hvis den kontrol, der er i Tyskland, er tilstrækkelig, så må man også i Danmark indrette på en sådan måde, som man måske fremlægger bevis for, at jeg har været inde i Steins laboratorium i Düsseldorf eller omkring her. Det er fint nok, det skal selvfølgelig være sundt og alle de her ting, men han skal ikke være det flere gange. Det er det, der er principperne bag det. Og vi har proportionalitetsprincippet, som vi lavede på før. For at få det på ord, den stærkelse forelægger således en gyldig grund til at forhindre, at alkoholholdet i drikkevarer, der er lovligt fremstillet og brændt omsætning i medlemsstat, indføres til andre medlemsstater, og der kan ikke mod disse produkters afsætning gøre sig lovforbud gældende, hvorefter de er ulovlige at sælge drikkevarer med lavere alkohol, end det foreskrevet i nationalt. Hvad står der? Der står, når den her lige var en lovlig, du kører i et land, så er det fandme ulovligt at sige, at det ikke er lovligt, du kører i et andet land. Bum, færdig. Men hindringer for samhandlet inden for fællesskab, der beror på forskel i de nationale lovgivninger vedrørende afsætning af de pågældende produkter, må accepteres i det omfang, disse bestemmelser er uomgængeligt nødvendige af hensyn til især. Det vil sige, at hensynet kan begrunde noget, der ellers var ulovligt. Det skal være uomgængeligt nødvendigt, det vil sige, når jeg har hensynet, der er på plads, så skal jeg have, at det er proportionalitetsmæssige ting, der opfylder, det vil sige, det opfylder det hensyn, jeg forsøger at forfølge egne og nødvendige, som det senere vil blive indvendigt. Og proportionalitetsprincippet kommer her, det vil sige, at det kan så til at være godt nok, fordi at, som kommissionen rettet har anført, kan fastsættelsen af grænseværdier for drikkevarers alkoholindhold tjene til at standardisere forhandlede produkter og deres mærkning, hvilket indebærer en større gennemsigtighed i handel og udbud til forbrugerne. Vær opmærksom på det her argumentationsmønster.
Hvornår er det, det er med hensyn, ikke? Hvornår er det ikke et spørgsmål om proportionalitet? Fordi tyskerne sagde, ja, det er bare, jeg synes, det er meget skægt, det der med, at vi gerne vil have meget alkohol i en køer. Det er ikke, det er ikke sjovt, det er ikke for sjovt, men det er hensyn til forbrugerne. Fordi så kan forbrugerne gå ned på hylden, så kan jeg se, hey, der er en køer, det er fandme ret. Hvis det nu er, at det bliver udvalgt, så er det køer, det er sgu alt muligt, det er også sol og andet. Så er bare, så kan børn måske komme til at tage forkert og sådan noget. Vi reserverer betegnelsen i køer til det, der virkelig er en køer. Det er hensyn. Så det kan jo så til at være godt nok. Det er jo forbrugermæssigt. Anlægger det ikke, og sundhedsmæssigt måske også. Det er sådan noget, ja, det er meget helt tosset. På den anden side er det for vildgående, fordi det er jo anledning, nu er vi nede på socialiteten, ikke? At en obligatorisk fastsættelse af mindst indhold af alkohol på dette område er en væsentlig garanti for gode handelsskik, i det forbruger let kan sikres en rimelig oplysning ved et krav om, at produktets emballage skal angive oprindelse og alkohol. Det vi snakker om her, er det spørgsmål om foranstaltningens egenhed. Det er spørgsmål om foranstaltningens nødvendighed. Snakker vi her om foranstaltningens egenhed, eller foranstaltningens nødvendighed? Nå, nødvendighed, fordi der var andre ting, man kunne gøre, som var mindre indviklet. At der er sådan set ikke tvivl om, at det her er egnet til at opnå det mål, men de siger bare, at nu er jo ikke kunne have gjort for mange andre måder. Det er supermålet egnet, ikke? Altså prøv at forestille jer, de siger, at der skal være så meget alkohol i, før man kan lide det køre. Så er det. Fordi når du så har ramt det alkohol i rum, så står det bag på hylden. Det er måske de regelsæt, hvor vi har, hvor der er hejligt foran i det, ikke? Altså, det står ikke over med mælk og sådan noget. Det er sgu rigtig sikkert på, at børn ikke får fingrene i noget, hvad det hedder, det kører, så er det kun for voksen. Det hænger meget godt sammen. Godt nok hensyn, sundhedsbeskyttelse af de der ting. Og egen, ja. Men nødvendigt er det jo ikke. Det er jo ikke nødvendigt. Kan jeg komme i tanke om noget, der er mindre indgribende for samhandlet? End at forbyde noget fuldstændig. Når I stiller jer det spørgsmål, så skal I komme i tanke om, ja, det er der altid. Der er altid noget, der er mindre indgribende end forbyde noget. Jeg kan sætte klistermærke på, jeg kan have folk, der går rundt og råber, pas på med at købe dette produkt. Fordi hvad sikrer jeg hermed? Hvad sikrer jeg, at jeg kan sælge alt det fake køer, der overhovedet findes i hele universet? Men jeg laver nogle begrænsninger på en anden måde, siger, at lige holde fingrene væk, eller rød plakat udenom, eller sådan noget. Dødning. Ikke? Det er næsten altid mindre indgribende at mærke eller gøre et eller andet for de her overprodukter. Og det er testen nede ved, når vi har passeret egne. Ja. Væsentlig lille indtagelse af mere som en drikkepakke. Og så kommer jo så kæk. Så kan I sige, hvad er det for noget? Det er overblik, ikke? Altså, vi kommer ned i bunden af det her ting, der sker. Ja. Så er der også kæk nu, så må jeg jo introducere den her tredje søjle, som jeg nævnte, med spørgsmål om markedsføringskrav. Fornyet overvejelse, ikke? Den siger, at det er en af de meget få domme på domstolen, siger, vi tog ret en fejl. Jeg sagde til jer sidste gang, at de anvender den her metode, der siger, at det giver jo følger logisk, det vil sige, at jeg har sagt før, at det gør det overhovedet ikke. Mange gange. Men her, der kunne man simpelthen formulere det på en måde, så det er fuldt logisk, det der sted. For det var simpelthen det modsatte, man gjorde. Man sagde jo, at noget er nu ikke længere en handelse. Det var man nødt til at skrive ved at sige, vi tager nu vores praksis op til fornyet overvejelse. Nu sondrer vi mellem foranstaltningens genstand, som jeg nævnte før, produktkrav, markedsføringskrav.
Og det man sagde, det var, de erhvervsdrivende kom over sig i stadig stigende omfang, så talte til 10-30, og det var det med trakten. De havde gjort trakten så bredt, så alle foranstaltninger, det kunne jeg næsten kunne til side sat, hvis jeg var importør, bare jeg kom i tanke om et eller andet, der kunne være indrettet. Men NBK har anfægtet de mest forskellige arter, bestemmelser, der medfører en ret til de frie vareudøvelser, også selvom bestemmelser ikke er myntet på varer fra andre medlemsstater. Myntet på varer fra andre medlemsstater. Husk definitionen. Det var jo ikke noget problem før. Det skulle jo bare være indirekte, direkte, aktuelt eller potentielt. Det var jo ikke noget med forsæt. Det var jo ikke noget med, at vi skal ikke have nogen varer ind. Det var bare alt, der var indført. Så der er den første indskrænkning, vi læser, men her ikke, hvor man siger, nej, vi skal jo være lidt myndet på nogle andre varer i indfringer, vi har. Det er kun dem, vi på denne baggrund finder domstolen nødvendigt at finde op, så vi kommer op til en ny overgang. Og så siger vi så, klædt i kvalitisk indfølgelsesrestriktion, dem har vi haft, vi er færdige med, den her meget på. Produktkrav. Betingelser vedrørende ved nævnelse, form, dimensioner, produkternes indkrop, det er ydre kendetegn. Øvrige krav. Herunder i særdeleshed markedsføringskrav. Så kommer spørgsmålet til 100 millioner kroner. Ja, det er så ikke rigtigt. Kan sidst hvis nu Cassis var afgjort efter pligt, hvad havde det så været for et krav? Så det er ikke svaret. Må du gøre det igen? Højere? Ja, så er det et produktkrav. Vi kan stille et krav til hver indholdsprocent på udvarer. Vi snakker om, hvordan skal den her vare se ud, smage, alt muligt. Indeholde krav til likørprodukten som sådan. Du bliver nødt til at hælde noget mere likør ned, eller alkohol ned i den her dunk. Det skal være sammensat på en anden måde. Hvis jeg nu havde sagt, at vi kører med alkoholindhold på 2%, må kun sælges i Systembolaget. Så havde jeg været ligeglad med, hvordan produktet så ud. Jeg havde bare konstateret, at nå, det indeholder så også mig. Nu bestemmer jeg, hvor afsætningen skal foregå. Det er et markedsføringskrav, ikke et krav til produktet. I denne forbindelse bemærkes en henhold til domstolsbesidste jampraksis, forstået for at stande på tilsvarende hvilket, der er forbudt i henhold til artikel 30, så er der hindringer for de frie varefrihedser, det er mange af harmonisering. Test 1. Og nogen harmonisering. Alle lovgivningerne følger af, at der på varer fra andre medlemsstater, hvor de lovligt fremstiller bragt til opsætning, anvendes regler om, hvilke betingelser sådanne varer skal opfylde, for eksempel med hensyn til benævnelse, form, dimensioner, vægt, sammensætning, præsentation, mærkning og emballage. Og det er uanset, om sådanne regler anvendes uden forskel på alle varer, når en sådan anvendelse ikke kan begrundes ud fra et andet hensyn. Nu begynder vi at samle alle definitionerne, alle overvejelser i en samlet kasse. Pægtdoktrinen. I modsætning til, hvad vi tidligere har sagt, kan det forhold af nationale bestemmelser, som begrænser eller forbyder bestemte former for salg, bringes i anvendelse på varer fra andre medlemsstater. Det må ikke antages,
direkte eller indirekte. Jeg er dig. Det vil sige, at jeg fik at vide, der som ville, at alle hindringer, alle ting, alle foranstaltninger, alt hvad der var noget, der gjorde mindre interessant, det var en FTV, og jeg skulle ned i systemet. Hvis jeg nu har noget bestemt i form for salg, er det så undtaget fra forbudsområdet ned i bunden, kan man sige, eller falder det slet ikke ind i artikel 34? Altså, er det her en erkendt-doktrin, er det en undtagelse, der gør, at nu har jeg fyldt noget ind i trappen, det er en hindring, nemlig med en venlig versus typisk, altså, nej, det falder ud, fordi det er bestemte forhold for salg. Under nærmere af kvalitetelsen. Eller siger jeg, nå, når det er sådan en, der smager på den her måde, så kryger det slet ikke ind i trappen. Skovhænder. Lille skov.